Ja, det bliver spændende. Jeg glæder mig til at komme i gang med sæsonen, som allerede starter, ja, højst sandsynligvis allerede i starten af februar på mountainbiken. Nærmest lige efter jeg kom hjem fra Gran Canaria her. Jeg tager afsted mandag, og så er jeg afsted i 10 dage på noget landevejstræningslejr. Så jeg glæder mig i hvert fald til at komme på mountainbike igen, efter jeg har kørt lidt cross og lidt landevej her. Det der bliver det samme som sidste år egentlig, med lidt opgraderinger fra Specialized side. Jeg kommer stadig til at køre i V-bike-tøj. Og så, ja, Specialized cykler. Kommer til at køre på Specialized Epics, både til træning og til cykelløben. Og så har jeg en allé til at træne på landevejen og en duocykel til at lege lidt på. Overfor en lang mountainbike-sæson, så synes jeg bare, det er sjovt at komme over og køre noget andet, som er lidt mountainbike-relateret. Og cross, det er hårdt, og det er kort, og det kan jeg godt lide. Så kan man køre nogle cykelløb en gang imellem, hvor man lige får vækket kroppen lidt. Og så er det bare sjovt at køre i mudder og græs, og bare køre noget andet end at køre mountainbike 12 måneder om året. Det kan man godt blive lidt træt af. Så derfor vælger jeg at køre lidt cross, men selvfølgelig stadigvæk med mountainbike som et primært mål. Lørdagen i 23, og der satser jeg faktisk på at vinde. Nu må vi se, hvad der sker, men det håber jeg da på. Og så om søndagen til elitens løb, der er nogle ryttere, som jeg ikke rigtig har kørt mod før, som jeg ikke kender så godt, som jeg ved kører rigtig stærkt, kører World Cups og VM og EM på cross også. Så det glæder mig til at se, hvordan jeg kan gøre det der. Men jeg tror, at ruten derovre passer mig meget godt. Der er nogle lidt længere stigninger, som kunne være rimelig mountainbike-relateret. Nogle stejle nogle, som jeg tror, jeg kunne gøre det godt på. Og så er der nogle bomme, som jeg håber at kunne hoppe også og vinde lidt tid der. Og ellers så er der nogle mudderpassager og nogle små høje, man skal ind over. Så jeg glæder mig til at se ruten, men jeg tror allerede på forhånd, det er en rute, der kommer til at passe mig godt. Hvilket løb? Jamen altså, i går blev jeg 23 Danmarksmester, og i dag elite Danmarksmester, og jeg havde super gode ben i dag, faktisk endnu mere frisk end i går. Så ja, jeg rykker bare fra starten, og så holder jeg den derfra. Og ja, jeg var godt kørende hele weekenden, så jeg er super glad. Nu må vi se, hvordan resten af sæsonen vender.